Fuck. Jeg skulle aldrig have slugt Metis. Kvinder er ulyksaligt stillet. I believe I can fly. Jeg tror, jeg skal føde igennem min pejle. Hellere stå bag skjold 3 gange, end en enkelt gang at føde børn. Jeg vil gerne føde børn. Hephaistos, kom og kløv min pande. I believe I can touch the sky. Ja, jeg har jo siddet nede og hentet en lille dame op på overfladen. Jeg er ikke utro. Jeg spreder bare min kærlighed til alle. Så hun kommer hjem lige om lidt. Så det så jeg har så gjort plads til hende herovre. Hun får sin egen sådan afdeling af underverdenen. Synes du, cyklen er smukkere end jeg? Nej, vel? I think about it every night and day. Så nu har jeg jo så hentet min Persefone her. Så der er jo nogen, der kalder hende foråret, og hun er da også rigtig dejlig. Jeg vil gerne i seng med Hephaistos. Med mig selv. Med Jason. Hera. Ares. Herakles. Lania. Persefone. Jeg vil gerne i seng med Persefone. Pandora. Paris. Adonis. Jeg vil måske i seng med Hades. På en gang. I believe I can fly. Jeg vil nyde dine forbudte safter, som vil give mig afkom. Jeg vil ikke i seng med nogen. Sådan scorer du din mor i 3 simple trin. Trin 1. Bliv bortadopteret. Farvel, min søn. Jeg ønsker dig en hurtigere, smertefri død. Og en god tur til Hades. Trin 2. Dræb din konkurrence, her din far, ved et uheld. Gamle mand, du går i vejen for mig. Kan du så komme væk? Ha, nu døde du. Og det er godt, du ikke er min far, som det er blevet forudsagt, jeg vil dræbe. Oh yeah. Trin 3. Sidst, men ikke mindst, bliv en meget velanset mand. Så skal din mors kærlighed nok komme. Helt naturligt. Disse trin forløber lettest, hvis det er blevet forudsagt af oraklet selv. Held og lykke. Wee! I believe I can soar. Som jeg så har fortalt hende, så har vi jo, der er jo rigtig mange damer dernede i underverdenen. Apollon. Men det er altså bare, det er bare sjælene. Dem kalder vi damer hernede. Jeg må dræbe Kreons datter. Jeg vil dræbe min søn, Hephaistos. Jeg vil ikke dræbe nogen. Jeg er foråret. Jeg er da ikke jaloux. Jeg vil bare gerne dræbe hende. Okay, jeg vil måske gerne dræbe ham for dritte. Den skank. Jeg vil dræbe Herakles. Mine børn. Og min far, Kronos. Paris. Echo. Jeg vil bare gerne dræbe alle dødelige. Apollon.